Hej, i den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du opsætter Google Analytics 4. Det første, vi skal gøre, det er, at vi hopper ind i Analytics og opretter en ejendom. Og den nemmeste og mest effektive måde at installere det på dit website med, det er ved brug af Google Tag Manager. Så jeg kommer til at vise dig helt simpelt, step by step, hvordan du laver implementeringen. Vi starter ind i Analytics. Det første, vi skal gøre, det er, at vi vælger Administrator hernede i bunden i Analytics. Herinde der får vi mulighed for at klikke Opret ejendom. Når vi klikker opret ejendom, så kan vi se, at vi har mulighed for at kan oprette den her Google Analytics 4 ejendom. I det her tilfælde, der vælger jeg bare at kalde ejendomsnavnet for test. Og herefter så skal vi vælge vores land. Jeg søger efter Danmark og tager derefter stilling til valutaen. I det her tilfælde danske kroner, jeg ønsker at måle i. Herefter har jeg mulighed for at klikke næste. Og så er der nogle options, jeg lige skal have udfyldt. Der er for eksempel noget branchekategori, jeg skal have valgt. Så der vælger I den, der tilpasses til jeres virksomhed. Vi vælger virksomhedens størrelse. Og så kan I vælge at dele nogle informationer med Google omkring, hvad er det årsagen er til, at I ønsker at opsætte den her ejendom her. Er det at måle på noget data, eller er det at for eksempel at øge antallet af kommenteringer. Men det er helt op til jer, hvad I vælger. Når jeg klikker opret, jamen så er vi sådan set ved at få oprettet den her ejendom her. Og skal egentlig bare til sidst vælge, hvad er det for en platform, vi ønsker at track på. I det her tilfælde er det på vores website, vi ønsker, at det skal track. Så vi vælger web. Og skriver navnet på den her stream, som den skal track ud fra. Inden jeg klikker opret stream, så vil jeg gerne lige give en kort forklaring på, hvad er det for nogle ting, som Google Analytics 4 den går ind og så kigger på. Fordi det er nemlig en af fordelene ved at bruge Google Analytics 4, den er væsentligt mere detaljeret i forhold til, hvad det den kan gå ind og track på, i forhold til, hvad man har været vant til med Google Analytics. Så hvis jeg klikker på indstillinger herinde, der får vi faktisk en rigtig fin forklaring fra Google omkring, hvad det specifikt den går ind og tracker på. Helt ordinært, jamen så starter den altid med at kigge på sidevisninger. Det er vi også vant til i dag fra Google Analytics. Men der er også nogle andre specielle funktioner, f.eks. den her, der hedder rullninger, hvor den går ind og så kigger på brugeren, som laver scroll i websitet. Så der er en masse forskellige ting, som udgående klik, der er websitesøgning, der er også noget videointeraktioner og fildownload, så du får væsentligt flere informationer omkring brugerens adfærd på jeres website med den her måling her. Jeg klikker opret stream, og så er jeg sådan set klar til at få det installeret på vores website. Det vi ser nu, det er, at vi har sådan et målings-ID heroppe, og det er faktisk det, vi skal bruge, når vi herefter skal ind i Google Tag Manager og lave installationen på vores website. Så det vælger jeg at gøre. Jeg hopper ind i Google Tag Manager, og herinde der sætter jeg det med et nyt tag, fordi nu skal vi have det installeret på vores website. I tagnavnet, der kan jeg i det her tilfælde kalde det for GA4, og i tag-konfektion, der har jeg mulighed for faktisk at benytte en skabelon, der inde på Google Tag Manager allerede eksisterer. Så i det her tilfælde vælger jeg den, der hedder Google Analytics GA4 konfiguration. I tilfælde af, at du ikke har det på listen, så kan du gå herop og så søge den frem. Jeg vælger den, og så har jeg bare mulighed for at indsætte det her målings-ID, som jeg kopierede inden fra Analytics. Når jeg har indsat det, så har jeg sådan set gjort det mest fundamentale, men nu mangler jeg bare at fortælle Google Tag Manager, hvor er det, den skal trigger det her script herinde. Og det gør jeg egentlig ved at klikke på den næste hernede, og så siger jeg All Pages, fordi vi ønsker at track på alle vores sider. Når jeg klikker på den, så vælger jeg gem, og så har vi sådan set fuldendt vores installation. Det sidste, vi så dog ikke skal forglemme, det er, at når man arbejder med Google Tag Manager, så de her ændringer, de trækker dem automatisk i kraft, så for at den sender det ind på websitet, og det bliver offentliggjort, så er det vigtigt, at vi lige afslutter med at klikke indsend. Så det er egentlig det sidste step, du skal gøre. Klik indsend, og så har du egentlig udført installationen.